Hej og velkommen til en digital rundvisning af Vitrup Frie Fagskole. Jeg håber, den giver et godt indblik i vores hverdag her på skolen. Vi er en skole for dig, der ikke helt ved, hvad du vil være, eller som endnu ikke er kommet i gang med en uddannelse eller job. Hos Vitrup Frie Fagskole får du mulighed for at opleve, hvad de forskellige studie- og erhvervsretninger kan tilbyde dig. Her kan du se en oversigt over vores fantastiske skole. Her ser vi nogle eksempler på værelserne på skolen. Her er det Sofies værelse. Og her er det Sofus værelse. Som elev på skolen får du adgang til masser af faciliteter, som du kan bruge både i timerne og i din fritid. Vi har blandt andet en stor idrætshal, hvor du kan spille fodbold, badminton, pickleball og mange andre aktiviteter. Vi har også et stort og veludstyret fitnessrum, hvor du rigtig kan få pulsen op. Det mest populære rum på skolen er det store fællesrum, hvor du kan spille bordtennis, pool, brætspil eller bare hænge ud og snakke med vennerne. På skolen har vi en øvelejlighed, hvor du som elev kan prøve at bo alene i 2 uger, hvis du har lyst. Mette Lise understøtter og underviser i dagligdagens rutiner, såsom at lave madplan, budget for at tage indkøb. Under forløbet får du desuden mulighed for at invitere familie eller venner på en lækker middag. Når du starter som elev her på skolen, tager vi allerførst en snak om dine drømme, og om du har nogle mål, du gerne vil nå under dit ophold her på skolen. Vivi er den, der står for at planlægge alle praktikaftaler for eleverne på skolen. Når du er elev på Vitrup Frie Fagskole, har du mulighed for at tilmelde dig et dansk eller matematikhold, hvor du kan afslutte med en ordinær FP9 i begge fag. Tak fordi du så med. På vores hjemmeside kan du booke en rundvisning og en samtale og høre meget mere om vores skole.